sammen. I dag skal vi spille noget Among Us Online. Det er et helt nyt spil, jeg har fundet, og jeg håber, at vi skal godt imod det. Okay, sådan, hvad skal det være? Filik. Poop. 69, man, var det sjovt. -69. Reporting for duty. Okay. Og min mor. Men jeg blev sgu imposter, og det var sgu heldigt nok. Heldigt, jeg blev imposteren. Filik på 69. Se om jeg kan slippe afsted med det her. Se. Det var... Var det tæt på det der? Jeg tror, jeg saboterer. Jeg ved egentlig ikke helt, hvad jeg saboterer. Men jeg skal i hvert fald finde... Så går det galt. Der! Hvem ham der? Nej. Oh crap. Næste år, yes. Okay, det var heldigt, han ikke så mig. Det var heldigt. Tænker, vi starter med at sabotere det der. Så tager vi ham her. Bum. Nej, det er løgn. Det er løgn. Yes. Det tænker jeg, vi gør igen. Jeg har løbet. Bum. Jeg er væk fra livet, og det er nu. Vinder jeg, eller hvad? Hvad sker der her? Vinder jeg lige nu? Jeg synes, jeg vinder. Ja, ja, tak. Tak fordi jeg skal med. Der er sgu fyrværkeri. Tak fordi jeg skal med. Victory. Filik. Poop. Boo.